1 ready. Q2 ready. Clear for takeoff. Billund Lufthavn fylder 50 år, og derfor gennemfører vi et helt særligt motionsløb. Startbanen og taxivejene lukkes om natten og tidlig morgen Store Bededag fredag den 16. maj. Du kan løbe 5 km, 10 km eller halvmarathon efter eget valg. Løbene er slut inden første flyafgang kl. 6, og der serveres morgenmad efterhånden, som løberne kommer i mål. Du starter om natten før daggry og ser de 1200 lys langs startbanen. Løbet er åbent for alle. Se mere og tilmeld dig på bll.dk/UB50. Hele startgebyret går ubeskåret til Børnehjertefonden.